When I met you in the summer, to my heartbeat sound. Ja, velkommen til Med på Noderne. Det er et specialafsnit, der handler om musik. Ja, så nu vil jeg vise jer nogle højdepunkter. Sangerne og nogle der spiller igen. Okay, men altså, vi har lige set jer spille en fremragende koncert. Alle jer har sunget, og så du har også spillet med der der. Selvfølgelig. Jeg skal lige høre, hvordan var det at skrive med alle menneskerne? Mega nice. Okay. Det var den første. Glæder jeg til, at I skal gøre det igen? Alle sammen? Ja. Så jeg synes alle sammen, det har været super fed oplevelse. Ja. Okay, tak. Jeg står her med vores trommeslager og guitarist i bandet. Hvordan synes I selv, det var at spille for første gang? Vil du svare på det? Ja. Jeg synes selvfølgelig, det var fedt. Jeg lavede nogle fejl, og det mærker I nok godt. Det gør vi alle til at spille. Ja, det gør vi alle sammen, ja. Men ellers var det mega fedt at spille for jer. Okay, synes du, hvor lang tid har du gået guitar? Jeg har gået til guitar i godt og vel 2 år. 2 år? Wow. Hvor lang tid har du gået til trommer? I 5 år nu, tror jeg. Okay, så I synes, at det var en god oplevelse? Ja, ikke også? Ser I frem til, at der kommer flere gæster til jeres næste koncerter? Det tror jeg ikke, jeg gør. Jo. Nej, det tror jeg. Vi har 2 i morgen. Nej, vi har 1. Nej, Helle, hun snakker om 2. What the fuck? Hvorfor 2? Nå, tak! Molly! Der kommer små sange, og hvis man skulle give dem alle sammen, hvis man skulle give hele koncerten fra 1 til 5 stjerner, så vil jeg helt klart give dem 5 stjerner, fordi det var mega godt. Cut. When I met you in the summer, to my heartbeat sound.